Hej, jeg hedder Lene. Jeg kommer fra Stoffersy i Skanderborg. Jeg sidder med strikketøjet i dag, og det er fordi, tit så anbefaler vi nogen, du skal da lige have en strikkeelastik med i den kant. Og hvad er en strikkeelastik, og hvad er det lige, den gør godt for, og hvordan gør man? Det skal vi se på nu. Strikkeelastik er simpelthen sådan en helt tynd gummitråd, som er meget elastisk, og den er ultra fin. Og den er simpelthen lavet til at arbejde med ind i strikketøjet, mens vi strikker. Jeg tror, I alle sammen kender, at man får lavet en ribkant i noget garn, og så bliver det bare mere og mere død i elasticiteten. Og når man bruger bluserne, jamen så får man nogle gange sådan en slasket kant. Så med strikkeelastikken, så skal den simpelthen tænkes med ind i arbejdet. Se, det her, det er det samme garn. Og hvor stor en forskel der er på ribben ved, at der er strikkeelastik i. Her bevarer vi en fuldstændig elastisk rib. Og man kan lige ane, den ligger herom. Man kan lige se, den der transparente elastiktråd ligger i maskerne. Det kunne også være her i strømpeskaftet. Her giver det også rigtig god mening, hvor vi gerne vil have en strømpe, der bliver ved med at være god elastisk og holder sig godt i ribkanten. Her er det også super godt at have strikkeelastikken med. Men lad os lige se, hvordan vi får den med ind i ribben. Det er en meget god idé at lige at have adskilt sit garn og sit strikkeelastik, fordi det er jo sådan lidt gummiagtigt, og hvis de sådan ligger op i hinanden, så har det med at filtre sig meget sammen. Så hold dem lige adskilt. Og så skal den simpelthen strikkes med ind i ribben på hver pind. Og jeg kører med trådene lidt ligesom når man laver flere farvestrik, at jeg putter lige min lange finger ind imellem de to tråde. Og jeg har garnet øverst, og så har jeg strikkeelastikken nederst. Den første mask er kantmasken. Den strikker jeg bare over begge, altså både elastiktråd og garn. Sådan. Så starter jeg nu med en retmaske, og der går jeg ind i retmasken, men jeg går under elastiktråden og tager garnet med. Sådan. Så skal jeg have en vrangmaske. Der går jeg over elastiktråden, ned i vrangmasken. Så tråden bliver ført bagover. Den bliver slet ikke strikket med i vrangmasken. Så kommer jeg til retmasken, under elastiktråden, så den bliver hægtet på heromme på vrangsiden. Så kommer vrangmasken over elastiktråden. Så elastiktråden bliver strikket med i hver anden maske, men kun på den måde, at den hænger på bagsiden. Vrangmasken, der går jeg over. Retmasken, der går jeg under. Så hele tiden over og under. Så jeg får flettet elastiktråden ind på bagsiden faktisk af strikketøjet. Og jeg lader dem bare glide løs i fingrene. Jeg gør ikke noget for at stramme elastikken. Den følger bare løst med sammen med garnet, men giver altså med det samme elasticitet. Under på retmasken, over på vrangmasken. Og under og over. Så gør jeg hele pinden ud. Og så kommer jeg hen til den sidste kantmaske, hvor jeg strikker elastikken med op. Så er vi klar til vrangsiden. Igen en kantmaske. Sådan her. Så skal vi have en vrangmaske. Og jeg strikker ligesom en helt almindelig vrangmaske, men jeg tager kun tråden, ikke elastikken med igennem masken. Så på den måde kommer elastikken til at hænge ind over masken, men den kommer ikke med om på forsiden. Og ret masken, der går jeg bag om elastiktråden og strikker ret masken. Det er fordi vi er på vrangsiden, så nu skal al elastikken kunne ses. Så skal vi have vrangmasken ned omkring begge, men jeg fanger kun garnet og ikke elastikken. Retmasken,
under elastikken her, så jeg får strikket retmaske uden elastikken. Vrangmasken fanger kun garnet. Retmasken under elastikken, og den ligger foran pinden, så jeg kun får fat i garnet. Vrangmasken op og fange garnet. Retmasken, elastikken foran pinden og kun strik i garnet. Vrangmasken op og kun at tage garnet med. Så får vi simpelthen elastiktråden til at ligge synligt her hen over maskerne. Og vi fortsætter sådan pinden ud. Vrangmasken under begge garner, men strikker kun i garnet. Retmasken, elastikken foran pinden, og så kravler jeg ind og tager retmasken og kun i garnet. Vrangmasken under begge tråde, men strikker kun i garnet. Retmasken, elastikken om foran pinden og strik retmasken kun i garnet. Og vrangmasken under begge tråde, men strik kun i garnet. Retmasken, elastikken foran pinden og fang retmasken og strik kun i garnet. Sådan her. Så på den måde her kan man overhovedet ikke se elastikken fra retsiden. Den titter overhovedet ikke frem, men når vi vender rundt, så kan vi se de blanke tråde her. De klare tråde, som lige ligger, og det er jo så elastikken, der ligger på vrangsiden. Hvis du strikker rib på rundpind, så er det kun retsidepinden, man laver hele tiden, så er det ikke vrangsidepinden. Og det kunne også være, at man havde en bluse, hvor man tænker, ej, hvorfor vidste jeg ikke det her på forhånd, den skulle jeg have haft med i. Jamen, så kan man jo bruge strikkeelastikken i en synål, og så simpelthen sy strikkeelastikken ind i ribben efterfølgende. Så håber det her, det giver nogle fif til, hvordan man får nogle gode elastiske ribkanter. Rigtig god fornøjelse.